Hey guys, og velkommen til den her vlog. Så i dag er det tirsdag den 28. marts 2023. Min papfar har faktisk fødselsdag i dag, så tillykke til ham. Jeg skal også ud og spise senere i dag, og jeg er næsten lige vågnet. Jeg har lige sådan ligget lidt på min telefon. Det er jo næsten lige blevet sommertid, så det der med tiden er sådan lidt fucked up. Fordi at man føler, at man sover længere, end man plejer, men det er jo fordi uret er blevet sat en tid frem. En time frem. Så jeg ligger her i min seng med min dejlige nye pyjamas. Altså, jeg elsker virkelig den her. Den er seriøst så blød, og jeg sover i den hver nat. Den er fra det, der hedder Lounge Underwear, og den her video er faktisk også sponsoreret af Lounge Underwear. Og det er fordi, at jeg også har modtaget en masse lækkert undertøj, som jeg også vil vise jer i den her video. Jeg har sådan ville have noget fra Lounge i så lang tid. Og nu har jeg prøvet deres ting, og det er så godt. Ikke nok med, at det er virkelig pænt undertøj. Og sådan, jeg føler bare virkelig, at man sådan ser pæn ud med det på. Så sidder det altså også bare virkelig godt og sådan virkelig komfortabelt. Så det er bare en win-win situation, men dem kommer vi ind på lidt senere. Og jeg har lige fået at vide, at I altså kan få 10% rabat med min rabatkode LOUISEM10. Der vil være link ned i beskrivelsen, og det kommer også til at stå ned i beskrivelseboksen, men yes. Lige nu er klokken præcis 10:24, og solen den skinner faktisk. Jeg har lige hævet mit gardin lidt fra her, og som I kan se, så har jeg sådan to gardiner. Jeg har en mørklægning, hvor det kan blive helt mørkt, og så har jeg sådan et indergardin. Men det ligner, at det er helt blå himmel. Det var det så også i går, men så begyndte det lige pludselig at sne, altså abnormt meget. Og ja, der ligger stadig sådan sne på tingene hernede. Prøv lige at se, der ligger vitterligt stadig sne på skraldespandene og på taget. Det der er mit køkken og mit badeværelse. Lidt sjovt, at man kan se det. Det er så flot med morgensol. Altså overvej lige det her. Det er også fordi, jeg har boet i den her lejlighed, mens det sådan har været vinter. Så jeg har slet ikke fået lov til sådan at opleve det flotte lys, der godt kan komme ind. Fordi solen jo slet ikke har stået så højt på himlen, at den overhovedet kom ind og ramte noget. Men det her, det kan man da kun blive glad for. Ej, og så skal I høre det sygeste. Så i nat, der har jeg haft sådan en nat, hvor at jeg sådan har drømt lidt uhyggelige drømme og sådan noget. Jeg ved ikke, om nogen kender det. Sådan de der nætter, der bare er sådan lidt, hvorfor drømmer jeg alt det her irriterende? Så vågner jeg af, at der er sådan et kæmpe brag. Altså ikke engang et brag, men sådan som om der virkelig er noget, der falder ned. Sådan dum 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 dum. Og det, jeg vågner bare af det og ligger sådan her med mine øjne, fordi sådan, jeg kan godt høre, okay, det er inde i min lejlighed. Klokken er 2:45 om natten på det her tidspunkt. Der er helt mørkt, og der er helt stille bagefter. Fordi jeg ligger, og mit hjerte, det er bare helt op i halsen, og jeg er virkelig sådan, hvad fuck skete der? Men så modig som jeg alligevel er, så tager jeg lige min morgenkåb over mig, og så går jeg ud i min lejlighed. Der er helt mørkt, så jeg går seriøst rundt og leder. Ved I, hvor creepy det er at gå rundt og lede sådan der efter, at om der er nogen, eller sådan hvad det er, der er faldet? Især når klokken er 2:45 om natten, sådan det er virkelig nat. Så kommer jeg ind i det her rum, hvor jeg så ser, at min YouTube sub-button, hej, den jeg har fået af YouTube, da jeg fik 100.000 abonnenter, den er faldet ned. Prøv lige at se de her. Altså banditterne har jo ikke engang kunne holde. Eller jo, den er så holdt i 5 måneder. Jeg har cirka boet her i 5 måneder. Men hvorfor vælger den at falde ned om natten? Sådan kunne den ikke vælge at falde ned nu? Det ville ikke være lige så creepy. Eller falde ned, mens jeg ikke lige var hjemme. Det typiske er sådan noget, sker om natten. Og jeg blev seriøst, altså jeg fik seriøst et chok. Det her, det var sgu lige det, jeg havde lyst til. Så det er min morgenmad for i dag. Måske jeg faktisk laver en til. De loyale følgere ved, at jeg elsker pålægschokolade. Det har jeg gjort hele mit liv. Og jeg finder måske også, det er noget, sådan folk de vokser fra eller sådan, men det gør jeg seriøst ikke. Jeg tror, jeg vidt lidt aldrig at gøre. Jeg vil lige vise jer det her pyjamasæt sådan up close. Det ser sådan her ud. Og jeg elsker at ramme rundt i det herhjemme. Det er deres Full Luxury Embossed Pyjama Set. Toppen her, den har jeg i en størrelse small, og den passer mig bare helt perfekt. Og de her shorts, dem har jeg i en størrelse medium, og de passer mig også dejligt. Jeg har også fået et andet sæt sådan joggingtøj hjem, som jeg også gerne lige vil vise jer, for jeg synes det er ret stilet. Og det er det her apparel set. Det er sådan en lidt beige farveagtig. Joggingbukserne her har jeg i en størrelse medium. Og den her top her er i en størrelse small. Og så kan man sådan se, at der står lounge her. Og der står også lounge hernede. Det her sæt, det er lidt stramt til mig, så det er lidt sådan lille i størrelsen. Det skal man måske lige tage i mente. Og så bare som sådan en ekstra bonusinfo omkring Lounge. Al deres emballage er 100% genanvendt. Og det her under blandt andet deres gaveæsker, de har nemlig de her gifting boxes. Hvis man for eksempel vil købe Lounge underwear som gave, så kan man nemlig få det pakket ind hos dem. Det koster så bare lige lidt ekstra, men det er i hvert fald en virkelig flot indpakning. Og så har de blandt andet også WhatsApp og live chat 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen, så de er nemmere at få fat i hvert fald. Hvis nu man rigtig gerne vil have et sæt der udsolgt i en størrelse, så kan man også sådan signe sig op på mail, mega smart.
inde på deres hjemmeside. Så får man nemlig en mail lige så snart en størrelse er tilbage på lager. Så det vil jeg egentlig bare lige nævne for jer. By the way, den her vanddunk, den fik jeg til et event. Altså, jeg ved ikke lige, hvor den er fra, men man kan følge med, om man får drukket nok vand på en dag, og så putter den egentlig bare ind i køleskabet om natten. Og hvis man vender den om, så kan man også lige se de andre tidspunkter. Og klokken lige nu, den er snart 11, så jeg har lige noget vand, jeg skal have drukket. Okay, så klokken den er lige blevet 13. Eller op i mit hoved er klokken jo så 12. Og jeg er virkelig træt, men jeg facetimer mig faktisk lige med Sara. Nej, nej, tak. Okay. Nej, tak. Jeg facetimer lige med Sara. Det er fordi, hun sidder derhjemme i sin natkjole. Jeg er sygt lyse. Det er sygt. Nå, men jeg tænker lige, at sådan, jeg vil komme lidt i gang med dagen. Jeg skal seriøst til frisøren i morgen. Nu har jeg snakket om mit hår i sådan mange videoer. Men jeg skal til frisøren i morgen, og jeg glæder mig så meget. Jeg tænker lige, at jeg vil krølle mit hår lidt, fordi at jeg er sådan lidt... Mit hår er sådan lidt fladt og kedeligt. Det hjælper virkelig meget for mig lige at få nogle krøller i det, så det lige får sådan lidt volumen. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har fået gjort det. Okay, så jeg lige krøllet mit hår, og jeg lige sat det op i en knold, fordi at jeg også lige skal vaske mit ansigt. Jeg har stadig lidt sådan søvn i øjnene og sådan lidt grumpy. Jeg har faktisk modtaget nogle produkter fra Nivea. Deres hudpleje med sådan noget salicinsyre i, som er rigtig godt til folk med uren hud faktisk. Og så har jeg også modtaget nogle ting fra Clinique, blandt andet den her creme, som jeg også rigtig godt kunne tænke mig at prøve. Det er sådan en brightening moisturizer, og jeg tror seriøst den er god den her. Nivea har også lavet den her scrub, så jeg tænker faktisk, at jeg vil prøve at vaske min hud, og så scrub den, så bruge noget toner på den. Og så gad jeg nemlig også godt lige prøve den her creme, fordi jeg tror også, den er virkelig god til, når man skal lægge lidt makeup og sådan. Jeg gør mig klar, men jeg vil seriøst så gerne vise jer det her undertøj, fordi at det er så flot. Det er fra det, der hedder Lounge Underwear, og jeg har altid sygt gerne vil prøve deres undertøj, og det har jeg så prøvet nu, og jeg sådan er obsessed med det. Lounge, de har også andet end undertøj, de har også sådan loungewear, comfywear, blandt andet den her pyjama, som jeg seriøst har været obsessed med og såret med, lige siden jeg modtog det. Men de laver både sådan lidt frækkere lingerie-sæt, og så laver de også nogle rigtig sådan behagelige undertøj-sæt. Og først så vil jeg gerne vise jer det her sæt, som jeg har været vildt glad for. Det er bare sådan nogle helt almindelige nogen, men virkelig sådan behagelige elastikstreng i alle underdele, der passer en medium, my best. Og det her, det er deres grå minimal triangle set. Jeg synes i hvert fald, det er super flot, og det er seriøst så blødt og dejligt at have på. Og hvis vi så kommer til sådan min yndlingssæt, som virkelig er dem, jeg synes er så flotte, der er mit absolut yndlingssæt, altså det her, og det sidder seriøst så godt. Og det er deres Blossom Balcony set. Alle underdelen, dem har jeg i en størrelse medium. Det er sådan det, der passer mig bedst. Men det her set, det er virkelig, virkelig flot og har bare sådan noget virkelig flot blonde og sådan noget. Og i alle overdelene, der har jeg det i 80D, og det er fordi jeg tog sådan en size guide inden hos dem, fordi jeg vidste ikke lige, hvilken size er. Jeg går sådan aldrig med BH. Men de har en virkelig god size guide derinde, og det var vitterligt bare den, jeg brugte. Og så har jeg så modtaget dem i de størrelser, som jeg fik derinde, og de passer mig bare perfekt. Så den size guide kan man godt stole på. Men det her set, ikke? Det er seriøst så flot. Jeg er helt obsessed med det her blå set. Så har vi også det her set, som er i sådan en lidt mørkegrøn farve, og den er seriøst også så flot. Det minder meget om sådan en anden. Den her, den hedder The Royal Balcony. Og her er der også nogle andre sådan detaljer her ved strengen, eller sådan G-strengen. Så har vi også et lilla set, som er det, der hedder Lux Balcony. Også igen virkelig sådan sødt også og flot. Her, der går blonderne sådan hele vejen op, og ja, det er også bare virkelig pænt. Men de har stadig det her bånd, hvor der står Lounge. Og G-strengen er også bare virkelig pæn. Det er sådan en, hvor den sådan krydser over her. Og til sidst så har vi den her lyserøde model, som bare er deres Balcony. Og igen, det er bare en virkelig flot top. Og det, jeg rigtig godt kan lide ved den her model, det er, at der ikke er sådan puder og sådan noget. Der er dog en bøjle, men altså, den er virkelig behagelig at have på. Og det siger jeg, som sådan normalt aldrig går med BH. Og så får den også bare ens bryster til at sidde virkelig godt, men uden det bliver sådan for, altså sådan vulgært eller sådan for over meget-agtigt. Og det her, det er så de blonde trusser, og de er også bare sådan helt basic med blonde hele vejen rundt. Men seriøst, det er virkelig flotte ting, de har derinde, og jeg er så glad for min undertøjssæt. Men også bare sådan de andre ting, de har derinde. Og som sagt, så har jeg altså også lige fået den pleasure, at jeg kan give jer en rabatkode på 10%. I kan altså spare 10% rabat inde hos Lounge, og det kan I med min rabatkode LOUISEM10. Så ja, det vil jeg bare lige sige, og den kan I jo bruge, hvis I har lyst til at købe noget lækkert nyt undertøj derfra. Så jeg kan i hvert fald virkelig godt anbefale Lounge, og det er altså ikke bare fordi, de er sponsoreret, sådan jeg oprigtigt virkelig
virkelig glad for det her. Det er mit ultimative sådan, yndlingsundertøjsmærke. Jeg tænker faktisk også, at jeg vil have en af sættene på i dag. Og så vil der selvfølgelig være link ned i beskrivelsesboksen. Jeg prøver lige at finde et outfit til i dag. Jeg har nemlig købt de her nye sko fra Nike, og så tænkte jeg, det kunne være flot at matche det med den her taske, som er sådan samme farve, og den er fra Bottega Veneta. Jeg tænker nogle oversized sorte bukser. Den her jakke, som jeg også lige har fået hjem fra Urban Outfitters. Den er bare kæmpe, altså den er virkelig oversized. Jeg skal også bare lige finde noget, jeg skal have på indenunder. Jeg har bare basic sorte bukser på. De her, det er sådan nogle drenge suit pants. Og så har jeg taget den her lounge triangle BH på. Den er bare virkelig komfortabel at have på, den her. Men jeg har taget de her mandebukser på fra Weekday, og det er den model, der hedder Galaxy. Og jeg har dem i drengestørrelsen 48. Men igen, den gang jeg købte dem på Weekday, så tror jeg også bare en size test derinde. Jeg tror bare, jeg tager den her basic trøje på fra Naked. Det er sådan en tynd strik. Så bliver det nemlig pænt, når jeg lige sådan skal have det andet på også. Jeg tænker lige, at jeg vil gøre min beauty blender våd, fordi jeg lige vil lægge en let makeup. By the way, det er så dejligt vejr i dag. Man kan seriøst ikke gøre andet end at være glad. Solen skinner bare vildt meget, og ja, jamen det er så rart. Jeg vil lige lægge en lille makeup, bare lige fordi, at det har jeg lige lyst til i dag. Jeg tager lige lidt primer på, for at det lige kan holde. Og så er jeg blevet helt vild med den her BB cream fra Makeup Mecca. Altså, den er mega billig, men den er seriøst så god, synes jeg. Den ligger bare virkelig flot på huden, og er mega sådan let i det, og så finder den din egen hudtone. Så ja, den gør det ligesom meget naturligt. Og altid ned lige af halsen, skal man huske. Og lige sådan ved ørerne. Så nu er min hudtone simpelthen bare blevet sådan udjævnet, så det bare er sådan samme farve. Det er så pænt. Jeg tror faktisk lige, at jeg tager lidt den her Charlotte Tilbury, bare lige sådan her på kinderne. Den her, den købte jeg, da Emilie og jeg, vi var ude at rejse. By the way, hvis I ikke har set vores Costa Cruise vlog, så kan I altid gå ind og gøre det. Og det er faktisk også Emilie, som jeg skal være sammen med i dag. Jeg har slet ikke fortalt, hvad jeg skal. Eller sådan. Det er ikke fordi, jeg skal det store. Det er bare lidt sådan en hyggedag med mig, det her. En hyggetirsdag. Jeg har faktisk også lige fået nogle nye concealers hjem fra Clinique. Jeg tænker faktisk godt lige, at jeg vil prøve det. Det her, det er i farven CN10 eller Baster. Bruger den bare lige under øjnene til lige at få dækket mine render. Jeg sov virkelig dårligt i nat, fordi som sagt, jeg var bare sådan mareridt og sådan noget. Nå, men her kl. 15, der skal jeg være sammen med Emilie Britting. Det er faktisk mega hyggeligt, at vi er begyndt at være meget sammen. Gud, hun har da også lagt en video ud i dag. Men vi skal faktisk bare hygge, og så skal vi også lige kigge på nogle Apple-produkter. Emilie har nemlig overvejet at købe en computer, og jeg har overvejet at købe en ny telefon. Jeg bruger lige min Milk Makeup Contour Stick. Lad os lige snakke om, hvor inde cream-produkter er blevet, som det var de overhovedet ikke engang. Jeg tror bare, det er fordi, det sådan giver et meget mere naturligt look, og sådan alle er bare begyndt at elske det der naturlige look. Engang, der gik jeg jo også altid med lash extensions, sådan, og det gør jeg overhovedet ikke længere. Men det er faktisk også meget fedt, at sådan det naturlige look er blevet inde. Men man kan så også sådan argumentere for, at det er det pæne naturlige look, der er blevet inde. Det er sådan no makeup makeup looket. Men i dag, der har jeg bare lige lyst til at lægge lidt makeup. Makeup Mecca, de laver seriøst også, altså seriøst nogle gode lip oils. Jeg blender lige min contour ud her. Den er seriøst så flot, den her. Jeg skal jo som sagt til frisøren i morgen, og når den her video er kommet ud, så har der allerede været en video ude, hvor at jeg allerede har været til frisøren. Så sådan, det springer lidt i tiden. Men det er jo fordi, at som I måske har opdaget, så er jeg i Australien lige nu, og har været det faktisk i noget tid. Altså når den her video kom. Når den her video kommer ud. Jeg er nemlig ikke taget derhen endnu, men det skal jeg lige om lidt. I morgen er der en uge til, og jeg glæder mig. Så det er derfor, jeg lige laver nogle videoer, sådan, inden jeg tager afsted, sådan så at der kan komme en ny video ud hver mandag, selvom jeg er ude at rejse. Because I love you guys. Og jeg elsker, at der er så mange trofaste, der sådan følger med hver mandag. Sådan, jeg møder virkelig mange personer, men også bare sådan, at de skriver til mig, sådan, at de bare virkelig ser mine videoer hver mandag. Og det er så sødt, fordi at, ja. Jeg er bare virkelig glad for, at I følger med. Det skal I virkelig vide. Det gør mig så glad. Jeg lægger også lidt cream blush, og der bruger jeg den her fra Laura Mercier, og den er i farven Mistral. Det er faktisk meget hyggeligt bare at sidde og lægge noget makeup og sådan lidt chit-chat med jer. Den her cream blush, den er så flot. Og jeg påfører det med sådan en lille stipple brush fra MAC, fordi at jeg føler bare en beauty blender, det er sådan, den tager alt produktet, og så kommer der ikke noget på. Så vil jeg lige lægge lidt puder, og der bruger jeg Fit Me fra Maybelline. Min er i farven 120, og jeg påfører altid puder med en svamp, fordi så synes jeg bare, at puderen ligger virkelig pænt, og det er især pænt sådan oven på cream-produkter, fordi så sådan tværer man ikke eller noget ud. I går, der indtalte jeg også min bog som lydbog, hvilket var sygt sjovt, fordi jeg sad jo og læste den højt, og har bare ikke læst den sådan ordentligt siden jeg udgav den, og det er alligevel 4,5 år siden den blev udgivet, og der er sket sygt meget. Der er også nogle af de ting, jeg sådan sad og læste op, hvor jeg var sådan, okay, det havde jeg aldrig skrevet den dag i dag, eller sådan, ej, det her har godt nok ændret sig. Men min lydbog er jo også ude på min kanal lige nu, så I kan hoppe ind og tjekke min bog ud.
Så alle jer, der ikke nåede at læse den, da den var ude, I kan altså hoppe ind og lytte til den nu på min YouTube-kanal. Jeg giver jer den jo så gratis, kan man godt sige, men hvis I er søde og ser sådan reklamerne færdige, eller hvad man siger, sådan se de reklamer, der så kommer, så giver det mig lidt støtte hen ad vejen, sådan så jeg kan blive ved med at lave det, jeg laver. Men det er kun, hvis I har lyst. By the way, så påfører jeg lige noget Give Me Sun fra MAC. Den er seriøst god, den her. Det er sådan en solpuder, men den er bare så pæn på huden. Ej, hvor bliver jeg forskrækket over det der i nat. Forestil dig, at I bare ligger derhjemme alene i en lejlighed og sover, og I bare vågner af, at der er et eller andet, der vælter hjemme hos jer. Og I sådan, det er midt om natten. Så husker vi lige halsen her. Bedste highlighter ever. Den er fra Tromborg. Det er deres Baked Minerals i Found Golden. Jeg har næsten brugt den op. Altså, jeg elsker den her. Den giver det flotteste glow. På den flotteste, sådan mest naturlige måde. Altså, den er så pæn. Jeg kan også virkelig godt lide at lige lægge den sådan lidt på min øjenlåg. Det synes jeg er virkelig pænt. Så skal jeg lige lave min øjenbryn. Jeg synes faktisk selv, at jeg er begyndt at lave min øjenbryn rigtig flot og naturligt. En gang var de sådan meget mere optegnede, hvor nu der sådan udfylder jeg dem mere. Det kunne faktisk også godt være, at jeg lige skulle plukke dem. Jeg synes bare, det gør så ondt. Jeg er en af de typer, der synes, det gør så ondt at få plukket øjenbryn. Altså, jeg begynder at græde næsten. Jeg har faktisk lavet en challenge til mig selv, og det er, at jeg ikke skal have noget makeup med til Australien. Da jeg var mindre, der var jeg seriøst afhængig af makeup. Sådan, jeg havde et usundt forhold til det, fordi at det har altid været en hobby for mig. Jeg har altid elsket makeup og sådan lidt makeup og sådan alt det, man kunne med makeup og sit makeup videoer og sådan. Jeg føler også selv sådan nu, at jeg er blevet virkelig god til makeup. Men dengang, der blev det virkelig en afhængighed. Jeg følte virkelig, at jeg sådan havde brug for det før, at jeg synes, at jeg selv var pæn, og at andre synes, jeg var pæn. For når jeg ikke gik med makeup, så blev jeg kaldt bumsefjæs og sådan noget. Men også sådan folk, der spurgte, om jeg var syg, eller om jeg var ked af det, eller om jeg var okay, bare fordi jeg ikke havde makeup på. Så jeg følte ligesom, at jeg ligesom var nødt til at have det på, fordi ellers så kunne folk ikke genkende mig agtigt. Men også dengang, jeg havde virkelig slem akne, der følte jeg også sådan der, at jeg var nødt til at gemme det væk. Og nu er jeg blevet så meget bedre til at gå uden makeup. Jeg ved ikke, hvis nogen af jer har set Emilie og min Costa Cruise vlog, altså vloggen, hvor vi er ude på et krydstogtskib, der har jeg næsten ikke makeup på. Sådan kun nogle gange, når vi er ude at spise om aftenen. Men ellers sådan om dagen og sådan noget, så havde jeg faktisk ikke makeup på. Og det er sådan noget helt nyt, hvor jeg sådan vågner og faktisk tænker, jeg overgår det ikke i dag, og jeg behøver det alligevel heller ikke. Og det er sådan kæmpe for mig. Jeg tror selvfølgelig også, det har en masse at gøre med, at min hud den er blevet så pæn, som den er. Og det gør også noget, at man lige sådan har fået lidt farve i ansigtet. Og sådan lige får farvet sin øjenbryn og lavet lash lift. Det er 100% også det, der er med til at gøre det. Så har jeg lige udfyldt min øjenbryn, som I kan se. Jeg lægger lige en gel i dem. Nogle gange så går jeg bare sådan uden mascara, men jeg tænker faktisk gerne, at jeg vil lægge mascara. Og jeg synes altid, at mascara ser flottest ud, når man lige har lavet en lille liner. Jeg laver ikke sådan en winged eyeliner, for det kan jeg faktisk ikke finde ud af. Jeg har aldrig sådan orket at træne mig op til det. Min veninde Aya dog er rigtig god til det, ved jeg. Men jeg laver altid sådan lige en lille liner, fordi så ser ens mascara bare sådan meget pænere og fyldigere ud. Jeg tager ikke en sort, men jeg tager sådan en mørkebrun farve og gør det, for det ser sådan lidt mere naturligt ud. Så laver jeg også bare sådan en lille naturlig winged. Men hvis man ikke er så god til winged eyeliner, så at gøre det sådan her, det gør det meget nemmere, føler jeg. Og i dag, der vil jeg lige bruge min Lancôme Hypnose Mascara. Den er altså virkelig god. Når du har et lash lift, så er det også mascaraen bare ser virkelig pæn ud på dine lipper, fordi de bare er permanent bukket. Sindssygt lipgloss fra Fenty Beauty, Fenty Glow, den er så flot. And I'm done with my makeup. Jeg synes selv, det blev ret yndigt. Jeg sprayer lige med en setting spray, den her er fra Makeup Mecca. Så har jeg gjort mig klar til at gå ud af døren. Jeg synes selv, at det her det ser mega stilet ud. Så det var et sejt outfit, jeg lige fik lavet. Men nu er jeg simpelthen bare lige klar. Og jeg tænker faktisk, at jeg går den hele vejen til Storkespringvandet. Fordi så får jeg også lige lidt luft og lidt gågang. Så ja, vi ses. Jeg tog metroen i stedet for, fordi jeg kunne ikke nå det. Så nu er jeg her allerede. Klokken den er præcis 14:50, så jeg står lige og venter på Emilie. Jeg står lige ved Storkespringvandet. Jeg skal lige have en frokost faktisk, og jeg overvejer at købe 2 ristede med det hele. Det smager sgu godt. Brun. Kun brun, tak for. Nå, ja, hej. Ej, det var jeg. Du er cyklet på bilen derude. Jeg cyklede min helt egen verden. Ja. Jeg sluttede af partiet, så jeg kunne ikke rigtig sådan. Det her, ja. Så siger jeg sådan der, så prøver jeg at vinke. Ja. Nej, og du cykler forbi mig i stedet. Så står der en mand, så siger han, oh, she didn't see you. Nå, så han kommenterede på det. Ja. Kan vi ud og bruge penge i dag? Ja, det skal vi måske. Hallo, du ser så godt ud. Det er god brun. Tak, tak. Det skulle gøres. Du er virkelig god i brun. Hvad er det her for en taske? Det er en Bottega. Ej, er det vintage? Ja. Fuck, den er flot. Tak. Har jeg set den nede? Ja, du åbner bare. Okay, baby. Color. Så jak, hvad er det? Urban Outfitters. Du er lidt vildt med mig i dag. Today. Nå, vi tager lige på Joe, for jeg skal lige have noget frokost. Emilie har spist, men det er jeg ikke. Jeg har spist og de ikke mad. Har du ikke mad? Ja. Og vi skal også have brownie. Vi gik lige hen til en anden Joe, fordi jeg vil så gerne have den der brownie.
Men den havde de heller ikke her. Så nu tog jeg altså bare lige en sandwich. Sådan en rigtig basic bitch lige at købe. Joe's Club. Ej, det smager altså bare godt. Men det smager godt. Men vi sidder egentlig bare lige her i solen og spiser det her. Og så skal vi på strået bagefter. Mens vi rundetavner går ned og på strået. Vi er lige kommet ind i Elgiganten, fordi at måske der lige skal ske noget stort. Ja. Emilie har kigget på den her, fordi hun simpelthen skal have en ny MacBook. Den hun har, den er gammel. Ja, ja. Den har det ikke så godt. Den har det ikke så eller, godt. Den har det sikkert fint, men jeg skal have en anden nu. Ja. Og jeg overvejer som sagt en ny telefon, fordi den jeg har, den der? Er, ja, det er en 14 Pro Max. Okay, så hvis jeg skal bare skal have en ikke Max, så skulle jeg have den her. Ja, den er lækker. Du er til den store. Jeg skal bare have sådan en lille en. Jeg synes, det er så sygt. Dengang, hvor man havde den lille knap dernede, skærmen af. Så er der simpelthen sket noget stort for os begge. Emilie, hun har lige købt en ny MacBook, og jeg har lige købt en ny iPhone. Nej, det er ikke din, der har den her. Det er ikke den der. Nej, det er din. Nej, min havde den her. Min havde den der håndbrød. Må jeg se? Okay, vel. Okay, så jeg har et vloggingkamera, som Emilie synes er ret sejt, og det er det der vloggingkamera. Men hun købte det der. Fordi Louise sagde, det var det. Og den havde en Donald Trump overtaget. Vidderligt. Som vi har sat nudes. Ej, baby. Jeg har det her kamera. Det er et billede af mit kamera. Og kan I se den der hårdtat? Så sætter Emilie et billede af det, hun har fået hjem. Også bare den måde, den har det der øje på. Se, hvor lille linsen er. Ej, altså, det ligner et noob-kamera. Og så har den den her hårdtat. Og det er den som hårdtat. Og den kostede 5 skader, men jeg har sendt den der to. Sony Digital Vlogging-kamera. ZV-1. Det er det, jeg har. Vi fandt det, og det er faktisk på lager, så nu får du også lidt vlogging-kamera. Ej, prøv at, jeg bruger normalt ikke så mange her penge, men jeg er afhængig af godt lyd og godt udstyr. Ja, men man kan også sige, så har du brugt dit kamera og din MacBook i så lang tid, så ja, du skulle have nyt. Kamera er 7 år gammel eller sådan. Mit kamera er virkelig. Ja, men det er for sygt. Ja, og jeg har altså vlogget 8 år. Ja. Det er sygt, det ikke er gået i stykker, fordi det kan det der. Jeg har sendt det til reparation en gang. Okay. Men det vi har nu, det er godt, så upcoming gode vlogs med god redigering fra Emilie Britt. Ikke hate længere til jer, der ser med. For dårlig kvæl. Ja. Klokken den er lidt i 5, og Emilie og jeg, vi har lige sat os på en café, fordi at, ja, det havde vi bare lige lyst til. Ja. Og hun har lige unboxet sit nye kamera. Ja. Er det fedt? Fuck, det havde jeg bare brug for. Yeah. Jeg havde brug for det. Tænkte, det andet er så gammelt. Ej. Jeg har lige bestilt en varm kakao her. Det var lige, hvad det vi havde lyst different. Til. Ja, mums. Så, se senere. Nu har jeg lige sagt farvel til Emilie. Det var mega hyggeligt at være sammen med hende. Og jeg har taget metroen til Frederiksberg, fordi jeg skal hen og spise på en restaurant, der hedder Hooked, der ligger på Smallegade, fordi at min papfar, som sagt, har fødselsdag i dag. Så det er der, at jeg er på vej hen, og jeg skal faktisk lige finde vej. Min telefon har kun virkelig få lidt strøm, og det har mit kamera også, så det er lidt fucked. Og jeg ved ikke lige, hvilken vej jeg skal gå, så det skal jeg lige finde ud af. Nå guys, klokken er blevet 9:45, og jeg er kommet hjem. Vi endte også med lige at tage på en eller anden bar, hvor vi lige fik en enkelt øl. Men det var i hvert fald mega hyggeligt sammen med min familie. Sagen er den, at jeg lige er kommet hjem, og jeg er i gang med at sådan få det her op at køre. Jeg købte jo som sagt en ny telefon i dag, så nu har jeg en 14 Pro Max. Det er i hvert fald vildt fedt. Det havde jeg sådan tænkt over rigtig lang tid, fordi at min gamle her, den var begyndt at drille lidt. Så den er jeg lige i gang med sådan at få fikset. Men jeg tror egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen her. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvilken telefon du har. Ikke fordi, at det skal være nogen konkurrence, men jeg tænkte bare, at det kunne være lidt sjovt. Fordi hvis du går ned og skriver det, så ved jeg også, at du har set hele vejen hertil. Og det vil jeg selvfølgelig takke dig for. Så vil jeg nemlig like-rate din kommentar. Og så har jeg lige andet at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej! In this mess.